sige, at du har planer om at dø. Ja, jo, det der, det sker nogle gange. Uforventet. Weak. Især hvis man vil indhente de der sataner. Skal jeg lige se, om jeg kan huske mine studio controls. Wow, wow! Yes, det var sådan. Options. Movement mode. Jeg prøver lige med den der. Hov. Hvad skete der nu? Connection timed out. Ja. Kunne du joine, eller prøvede du at joine, eller? Ja, der var ved at load. Nu røg jeg ud i min menu. Ah. Røg du ud af det der spil også? Ja. Nå, no, that's weird. Prøv lige igen. Hvordan kunne du join? Tryk, var jeg på en liste, eller hvad? Ja, når man er ved at vælge spil, kan man vælge at joine andre i stedet for. Prøv igen nu. Jeg skal lige ind i spillet igen. Har du smidt helt ud, eller hvad? Smid mig helt ud i Oculus-menuen. Ja, det gør mine, ikke? Aha! Fanden han var et plan. Prøv at blive ud af ingenting. Den der teleport-ting. Teleport-ting. Vent. Jeg står ved teleport-tingen. Nej, det mener, er du i teleport-mode? Movement? Så. Ja, det er jeg. Ja. Det bliver nødt til at prøve lidt, fordi det virker umiddelbart meget bedre. Arm in. Nice. Nu skal den lige load tingene færdig her. Hvad har vi? Kun et sæt af repair tools og så videre? Jeg tror, vi har lidt forskelligt her. Vi har nogle pistoler og nogle repair. Ja, der er to repairs herovre. Hvor er der repairs? Herovre. Jeg har aldrig rigtig brug for det. Man kan se, hvor du peger. Yo! Det er fucking genialt, det her. Det er jo lidt lavet med det. Fuck, hvor er det godt lavet, mand. Er jeg male eller female lige nu? Female. Hvad er jeg? Du er også male. Hvor kan man skifte? Ja. Oppe i broen. Eller på din armbånd, tror jeg måske også. Nej, det kan godt være, det er oppe i broen, du kan tage kontrol over dem. Nej, der kan man sgu da kun sende dem rundt. Men der kan man sende dem rundt, hvor de skal prøve at operere. I det øjeblik, du sagde det, så kunne jeg se, at du kiggede op i luften, ligesom du plejer, når du tænker. Ja, det. Yeah. Fuck, hvor er det godt lavet det her. Det skider jeg på. Smooth. Hvad betyder smooth turn? Wow, det skal vi ikke på. Snap. There we go. Hvad, men hvad, havde du et ekstra sæt, eller hvad? Der er repair derovre, ja. Ja, det kan jeg ikke se. Ja, så kan jeg egentlig her. Nå, undskyld, repair dem. Ja, okay. Nå, det her er en repair. Right. Men jeg så også aldrig oplevet, at man skulle bruge dem ude i missioner. Det er kun lige, hvis vi skudte af pirater eller noget, så skal vi lige have repareret. Hvordan fanden er det, man smider ting? Den kan man måske ikke smide. Du kan eventuelt sætte den på plads derovre. Men jeg tror ikke rigtigt, man kan repair ting, for jeg har aldrig fundet nogen nye. Nå, okay. Så det er ikke lov til at smide. Right. Sådan. Og... Men hvad med dem her, tænker jeg? Hacking tools? Det har vi ikke mere i jeres stimpack. Nej, det skal vi ud og finde. Okay. Så tager jeg en... Lidt mini pistol. Ja, den var herover, jeg har samlet den op. Okay, tag en ny. Ja. Så vil du have stimpacken? Det er jo dig, der har planer om at dø, siger du. Ja, det burde ikke være det, der bliver skarpt. Og når vi kommer tilbage på missionen, kan vi gå ind i ceiling-platten og heal op. Okay. Så det er mest, når vi skal mod bosser. Der kan det godt være rart af. Kan du se mig, når jeg bevæger mig rundt sådan her? Jeps. Cool. Vi
se om... min statue kan jo ikke over her. Nej, det er et nyt spil. Så får man sin trofæer herovre i siden. Har vi en plan? Vi i hvert fald lige... Han står fint med shield. Det er vores sidste mand. Hello? Det der kan du så bare vælge, men det har du måske jo, prøvet. Jeg kender jo konceptet. Jeg har spillet FTL jo. Ja, men jeg har ikke. Jeg har lige prøvet at trykke lidt rundt, bare for sjov. Så jeg hoppet 2 gange, and that's kind of it. Og det deroppe, det er vores energy. Ja, det er vores levels, tror jeg faktisk, er tingene. Og hvor sårede de så er. Men er det ikke energy, der er i... Altså, vi har strøm til dem. Ja, jeg tror, det er motoren. Ja, der er sådan, hvor man bruger mig, hvis kun til våben. Ja. Nå. Det der kan jeg ikke se. Du kan lige tage menuen. Jeg skal da også sætte den over på hovedet. Controlleren over. Det forstår jeg ikke. De prikker der. Hvilket? Nej, det her du... det er bare... Nej, det her det er tomt for mig. Der er ikke noget her. Så gå lige lidt væk og tilbage... Eller tilbage frem igen. Nope. Nope. Det er tomt. Er det... Er du designeret som gunner eller sådan et eller andet? Det kan faktisk godt være. Hvor kan du se det hen? Ja, du er captain. Du kan tage den her også, så kan du se den. På tactical. Yes. Ja, det er godt, at jeg har decideret gunner her. Hvordan kan du kan man se det også der? Meget godt spørgsmål. Jeg har ikke rigtig spillet så meget multiplayer. Det kan være, at du kan gøre et eller andet på din. Kan du gå ind og trykke på alle de her ting over? Nej. Ikke så længe du har den i hvert fald. Ah, okay. Så skal vi prøve at gå væk. Ja, okay, det kan du bare. Og det herovre, det kan du også se. Ja. Det er sjovt, at jeg ikke kan se det herovre. Den kommer frem, når du går hen på min i hvert fald. Den er helt, helt tom. Ja, jamen, så tager jeg den. Ja. På måde i hvert fald lidt... Jo, jeg kan godt spille. Det er hvad? Det er tactical? Anyhow, yes. Okay. Kapaciteren er det. Der kan du så se vores udstyr selvfølgelig, hvor meget det koster og det der. Og vi har altså kun 8 missiler. Til vores Nova. Det er svært at læse. Vores... Ja, det er ikke det tydeligste her. Og så er det bare sådan lidt på brillerne måske. Jeg har prøvet det. Det er helt meget med det. Vi har vores liv og shield herop på storskærmen. Ja. Og så er selvfølgelig vores ressourcer. Ja. Men jeg tror faktisk, at de herovre, det er vores level og hvor såret de er blevet. De kan nok tåle 2 skud hver, inden de går i stykker. Okay. Fordi de ikke er så high level endnu, før vi får opgraderet dem. Okay. Vi kan jo lige sende vedkommende herop, så vi ser, om det er en lady. Men ja, det er... deselekter man om. Det kan man måske. Nej, tror jeg ikke. Gå væk fra det. Ah, nice. Ja, der er vores motor dernede. Ja, nu kommer slaget. Nå, hørte man lige kan høre det. Hov, sådan her, I guess. It's a lady. En af dem. Står der en kaptajn? Hey, hands off! Jeg kan faktisk godt, man kunne sende en over til det andet panel der, ikke? Når vi har liv nok. Men ja, det er jo shields, hun skal reparere mest. Ja. Men hvordan kan man, du sagde, kunne man bytte hende ud over? Roligt. Faktisk ikke, jeg har ikke rigtig prøvet. Wow. Der er sådan et Hun er travlt. Det skulle være, hvis du kan holde hende eller noget. Åh, det er når man spawner. Ja, okay. Nå, ja, det er det selvfølgelig. Klart. Ja, okay. Kan man despawn, så kan man tage det ikke. Muligvis... Der er en eller anden... Ja, skibbyt. Ja, skibbyt. Så ja, det er jo egentlig bare at jobbe. I will jump! Star chart. Hvor skal vi hen? Derhen. Og vi skal spille til højre. De kommer fra venstre, som du har lagt mere til at få at vide.
og vi kan ikke komme sådan. Altså, det giver mening at, altså, inden for den første ring, det er et jump, ikke? Og inden for to ring, det er to jumps, right? Nej, det er faktisk bare antallet på neder hen. Så du går derhen, så koster det tre jumps. Okay. Så det kan aldrig betale sig op med en netting. Nej. Men det er også, ja, det er det, ringen betyder. Nej, jumps, det, det, og det er præcis det, ringen betyder. Ringen betyder, at det her det er inden for et jump. Ja. Shit, okay. Det store stations der, synes jeg nogle gange er meget givende, angående at finde nye gode våben og ressourcer. Ja. Men skal vi ikke bare starte og hoppe derhen? Jo. Til den første. Let's do that, Captain. Aha. Der var ikke my. Nada. Peter, hvem var det, der hostede det? Det var mig, ikke? Jo. Godt. Jeg prøver lige at tage mit headset af. Jeg skal bare lige se, hvad der sker. Jeg bliver, at det kommer til at se meget akavet ud. Det, ja, det gør det selvfølgelig også. Eller nu lige når du bare er men det er også mere, at du ikke bliver... fordi jeg ved ikke, hvad der sker. Normalt vi stopper den jo med at rendere ting, når jeg tager det af. Det er mere, at du ikke jeg tror, bliver... Jeg tror, videre her. Ja, okay. Det må vi se. Jeg gør nu. Hvad så? All good? Yes, yes. Jeg står og kigger op til en serie. Cool. Skal vi bare videre, eller? Ja. Skal vi på den store stationen der? Lad os gøre det, ja. Det er nok enten traders eller nogen, der skal have hjælp. Have hjælp til at... Det er den her... We've received reports that alien ships of unknown origin have begun showing up on the fringes of explored space. We've attempted to contact, so far, they've been unresponsive. Our initial calculations show their fleet to be on a trajectory toward Earth. Nice. We've uploaded the data to your navigation computer. Goodbye. Så hvad er det? Vi bare videre eller hvad? Altså godt lade den sol her. Nej, der burde næsten være en transmission mere. Fra selvstationen. Ja, der er Traveler. Welcome to our report. Fra med Agent. Jeg går ud fra, at du også skal høre det, men ikke læse det, fordi du står på den forkerte side. Ja. Yeah. Hej. Skal vi købe noget? Nej, vi har ikke noget. Hvad har vi? Vi har 40. Der kan være liv. Det er der ikke, nej. Der er en laser turret. Men det er næsten okay. Nej, vi skal ikke have niveau, men nu nej. Vi skal have købt mere fuel og ordnance og life, før vi... Vi kan også opgradere eller andet. Ja, det er det liste levels der, ikke? Så mere af det billigste, jeg har set, er ved 6 per fuel et ordnance. Og hvor meget er det højeste? 7 lidt mere normalt. Jeg tror helt op på 11 eller sådan noget. Det er så ikke det dyreste, men... Jeg hvilket siger du? Fra 7 til 11 i fuel? Eller hvad siger du? Et eller andet den stil, ja. Jeg kan ikke huske det præcis selv. Nej, nej, men bare sådan, så vi har en idé. Så 8 er ikke dårligt. Nej, det er ikke det værste, men... Nej, man kan godt tage en 2 stykker eller sådan noget, for jeg er sikker på, at vi ikke lige løber tær undervejs. Hvor mange har vi? 8? 8, ja. Wow, og det er det, der står deroppe, ikke? Jo. Når jeg køber en her. Så har vi 9. Så har vi 10. Hvad er det? Skal vi købe noget tud også? Nej, det er ikke, det er ikke sådan nødvendigt til at starte. Okay. Er vi på vej videre så? Jeps. Vi skulle da. Bye bye. En onwards to glory. Ja. Der var en anden station lige heroppe. Den der arbejder. Jeg prøve. Ja. Vi har lidt tid, inden de begynder at komme. Du kan se, at de har lige spidsen over nu. Jeg kan se det derude, ja. Og så kan vi jo følge ruten herover bagefter. Ja, jeg er ikke sikker på, at vi kan... Okay, lad os gøre det. Ja, lidt sådan, der kommer en loading screen her, synes jeg. Ja, det er det. Incoming transmission. Captain, I would like to retain your services. I'm not gonna lie to you. We wouldn't normally go with an outside contractor. However, in a situation like this, we are willing to make an exception. We have an issue with our security robots, and we need someone to roll back their firmware. Huh.
Altså, er der noget ved den her historie, eller er det ikke bare... Nej, det er ikke historie. Det er bare det her element. Vi skal så skyde nogle robotter. Ja, men det der mener, altså, what's wrong? Er nogen grund, som siger det? Det er der ikke, vel? Er det ikke bare, let's go? Jeg tror, eller det, når man er færdig og får rewarden, der kan man negotiate lidt. We're looking for someone who can work with a level of discretion. We don't want news of this incident leaving the station. What we need is for someone to find the firmware backup disk, access the CPU, and revert the firmware. Jeg mistede en gun. Der er faktisk en synlighed for, at det er en bossfight allerede. Jeg kunne sige goodbye. I represent the financial interests of the station's parent company. If this situation becomes any worse, it will dramatically affect our bottom line. Details are sketchy at best, but the security robots on the station received a bad firmware update and became violent. Numerous individuals have been killed. One last thing. Don't let the robots destroy the core. If you can't complete the rollback, you don't get paid. Der mener jeg bare, at vi skal kæmpe os vej igennem, og sidst så spawner der også lidt ekstra robotter. Yes, jeg har den her, det var en af de missioner, jeg prøvede at fejle på. Jeg kunne ikke forsvare den der core. Skal jeg lage med, at du kan se, hvor vinderne er inde, bort, når vi har belyst et rum. Så der er nogen lige fremme. Ja, vi skal ikke se derovre, om der kommer nogen der. Nu er bare det ikke. Kom bagfra. Kommer, der er nogen herinde til højre. Er der... Tjek lige, om der er noget gun herovre. Op, nu er gun. Tre styks. Der var nogen en dernede til venstre. Jeg vil bare kunne trække dem over til her. Kommer ind her. To. Fall. Fuck, det er svært at skyde med venstre. Ja. Har du ikke spillet nok Robo-Recall? Jo, men der tager man en shotgun. Og laser aims i øvrigt. Hov. Der er nogen. Ah, de er lidt længere inde. Fint. Så er vi der. Grenade. Time grenade. Vil du have den? Hacking tool. Jeg tager det her hacking tool. Eller, jeg har det i forvejen. Ja, bare tage det med, det er fint. Det også. Men det var mere, om du skulle have det. Der er ikke engang en gun herinde. Er der ingen herinde? Ja. Der er 4-5 stykker herinde. Uff, der er flere. Der er en ny gun herovre. Den er værre. Gjorde den anden gun. Her kan jeg den. Ja. Det skal godt gennem de to gange. Hvem er dem her? Ja, ham der. Så vi skal ind her. Ja, sæt den ind først, tænker jeg.
Ja. Sandsynlighed i en hacking dernede. Yes. Der er fire større end anden. Ja. Der er lige noget loot her. Incoming lige om lidt. Og sammen, hvis det kommer frem. Bare... Kommer nu. Ja. Hvordan er man reloader? Laver sådan en her. Hvad er hacken til? Så tag den. Jeg har lov. Yes. Nu, der er to. Ja, der er lige noget loot her, jeg lige henter. Hvordan kan du se det der loot? Du er bare øjne. Kan du se gassen herovre? Ja, godt se gassen. Ja, der er de der lysende ting på. De er ret nemmere at benytte. Ja. Jeg har fundet en stimpack. Ja. Du har også gået lige forbi en loot her. Ja. Ja, det. Ja, og så lige lære dem at kende. Nu er stadig her, de er på fuld statue. Der kan de godt lige stå gennem lidt væk, hvis okay. Det er en speciel station. System Restore Desk. Den har jeg. Var det nøglen eller hvad? Ja, det var nej, den der Restore Desk, vi skulle finde til backupen. System Restore Desk. Det er sjovt at se sig selv løbe. Men det er super nice. Kæft, det hjalp meget på mine oplevelser, det her. Og kunne teleportere? Ja. Prøv igen. Det er lidt irriterende, at man ikke kan lave sådan sidesteps og sådan noget, men ja. Så må jeg jo flytte, så kan man sige. Det er også bare spørgsmålet, om du skal vente til det andet. Tag det i de små stationer. Hvad sker der egentlig, når, hvis jeg bevæger mig sådan her fra side til side, så det kan du vel ikke se? Ja, det kan man jo også vide. Hvis du hvad? Hvis jeg gør sådan her. Altså, det ser for dig, der ser ud som om, jeg går til venstre og så går til højre, ikke? Ish. Ja. Eller jeg har fået et stroke. Fair enough. Okay. Fire styks. Oh, og min... Hvad er det, en corner? Goddammit, min gun er forsvundet igen. Det der med... Jamen, jeg har ikke styrtet min gun. Skal være der igen. Der er bare lige stået en gun op i hovedet. Tak. Okay, are we ready? Gun, tror jeg, eller hvad? Shield. Nice. Kan du høre det, eller hvad? Det gør det ikke igen. Så kan du lege shield dude, så leger jeg gun dude. Er der noget mere herinde, tror du, eller? Det kan godt være noget loot, men er der nok ikke. De stations rundt omkring her, der kan der godt spawne noget i, når vi starter. Ja, det har jeg lige set. En enkelt gang. Jeg blev totalt flottet, jeg kunne slet ikke blive med. Nope. Oh, der er en gun. Skal du have den? Det ville da være nice. En shock single shot. Åh, oh, nice. Den tager god ud. Passer den godt til dit shield? Oh yes. Har du prøvet det der shield til nu? Ja, jeg prøvede det der sidst. Men det gik ikke så godt. Alright, ready?
Ja. Jeg tror stadig stå her måske. Det var også det, jeg mødte. Cirka det samme. Ingen chance. Så fik du det sidste, eller hvad? Jeg er stadig i gang, men jeg tror, at maskinen døde. Nå. Det står i hvert fald lidt mere inaktiv nu. Ja, synes du, det er det morgen? Remember to keep the details of this incident to yourself. What happened here will not show up as part of any record, public or otherwise. Ja, jeg tror vi klarer det. Vi har fået 26 cargo og en fuel og en gun thingy. I may call on your services again in the future. Hvor nogenlunde døde du? Der gjorde du. Der ligger alle dine ting. Eller du måske sætte vej tilbage også? Ikke hvis du kan have det. Der er en hyggelig lille fight. Nå, crazy. Så skal måske have taget lidt cover. Ja, jeg skal lige gennemskue sådan noget combat, præcis. Hvad der er smart. Jeg har taget din store gun, så du kunne være sikker på at bunde mig tilbage. Kan du have dit shield tilbage så? Jeg har to shields på nu. Jeg skal bare tage den med ombord. Jeg har fået lavet visuelt. Ja.
tager din pistol, så du lige får gun her. Er det min? Ja. Var der noget, har du samlet loot af? Der lå et hacking tool. Var det det? Der lå ellers en masse ting undervejs, så... Jo, der ligger faktisk en granat derovre, ja. Der var lidt mere fisk i at finde din... det også, ja. Hackathon. Finde din gun. Jeg tror, jeg prøvede at kaste granater én gang i det her spil. Mhm. Men jeg synes, at man rammer sig selv. Jeg er helt vildt op. Right. Så lad os bare op tilbage. Hvordan er vi gør det? Dit højre arm. Ja, yes. Jeg ved lidt reserveting inde i dit border herinde. Yes. Så bare lige en enkelt backup pistol med, så er man glad. Jeg vil ender heal op en gang. Kan man ikke smide hacking tools og sådan noget her, eller hvad? Tryk, der er plads til dem derinde. Det er mest gennem gode våben. Men du kan hænge dem derude i det andet, ja. Jeg mener okay. Sted. Hvor ser du hen, eller? Hvor er jeg her? Aha. Good point. Vi bliver en man kan også lide de der nøgler med tilbage hænge dem op, men det ved ikke rigtig, man kan... Jo, det er noget, man skal bruge, hvis man fedter det samme event igen. Men altså, nøglen er der jo altid derude. Hvad for nøgle? Der er sådan nogle nøgler, man skal bruge til at åbne døren engang imellem. Nå, dem. Ja, okay. Kan vi have en granat over det andet hjørne, måske? Alright. Ja. På vej videre. Hvad er det, vi skal gøre nu af? Er du ready to... det hænger inde i Captain Squad. Sorry. Nej, det ligger faktisk på jorden. Det var mit ja. Jeg havde tre skjold i alt. Man kan ikke flytte det her kort, eller hvad? Nej, du kan ikke køre det til siden. Ja. Og planlægge din rute, den vej. Er vi ready? Ja, jeg er på vej op til dig. Har du fundet et godt sted? Nej. Jeg har fundet et sted videre. Privates. Har du styr på det? Vil du snakke? Så er vi lige... godt være, vi ikke... Er det din skimmer 1? Nej, den skal vi ikke betale. Nej, vi skyder dem, ikke? Jo. Er du klar? Jeg bliver lige til, vi tager på... Vi tager deres... Vi kan også bore dem. Det kan vi godt. Hvis vi gider. Ja. Så kan vi gå og hacke deres cargo. Ja, ja, lad os så skal jeg bare lige holde deres gjold, eller deres skud nede. Skudting. Ja. Stråls. Så skal du teleportere over til dem, så snart jeg begynder at skyde. Ja. Og så håber jeg ikke får skudt skibet. Ja, tak. I smykker, mens du er derovre. Det vil jeg sætte pris på, men det kan du vel se, kan du ikke? Det kan du se deroppe. Jo. Så må du lige advare mig. Er du klar? Det er bare, at de ikke så holdbare. Yes. Du kører. 3, 2, 1. Last
Og så og Salt stod, så de kan komme over og få alle og holde det. Ja, hvad siger du? Du skal vinde der afsted. Så hvad siger du? Du skal bare finde det sted. Jeg skal ikke til gode området. Det er den trekant, der er. Sørg for, at de kommer over og reparerer den. Skyd den i stykker, hvis du kan. Wow, der er mange over. Så jeg har fået dem nu. Siger du hvad? Hvad skal jeg finde? De har sådan en tactical ting. En trekant, du kan finde på deres skib. Du skal overskyde stykker, så de kan skyde på os. Kom over det der, for jeg må ikke skyde mere på dem. Det er det der shields. Tak. Ja, nu er kommet mere over. Ja. Nej, andre. Ja, den jobber den. Og hvad skal jeg med den, siger du? Sådan der. Jeg har skudt den nu. Det var den. På den anden side her. Den derovre. Du ser på kortet på den måde. Nu er det destroyed. Nu kan de ikke ofre broen af at skyde vores skide stykker, mens vi er herovre. Hvad mindre de kommer herovre og reparerer. Det skal vi så bare ikke give dem lov til. Nej, men der er også kun en kaptajn tilbage. Han skulle også. Der var 5 eller sådan noget. Der er heller ikke nogen nede. Det finder vi lige så. Hvad vil det? Er der et? Er du sikker? Burde der næsten være. Sikker. Der er forresten kun en ekstra gun, hvis du vil have en. Nu kan du tage den der. Det er meget nøjt, synes jeg. Captain's quarters in the middle. Man kan hacke den der, det tror jeg, man kan slå nogle ting fra med. Men ja. Det er ikke rigtig nødvendigt, tror jeg. Det var da meget sjovt. Men er det okay lige bare? Det kan du godt. Du bruger jo din hacking tool i sin trailer. Har du 100% fint. Der skete absolut ingenting. Der er det noget med, at hvis du fejler hackningen nede i cargoen, kan man vist gøre noget der eller sådan noget. Weird shit. Jeg står ikke rigtig så mange steder. Det er måske noget, vi bare også for at skyde andre kaptajner. Jo. Du er lidt såret. Skal jeg lige hoppe først måske? Hvordan kan du se, hvor jeg er såret? Der? På kortet. Der er du en lidt orange. Klar? Yes. Okay, det må på ingen måde. Der er ikke noget strøm i. Oh, shit.
Jeg var ikke klar. Meget bad. Shockburst. Vil du have den? Prøv den. Skal jeg prøve den, eller siger du? Bare prøv den. Ja. Hold nu af. Jamen, jeg skulle have spoilers, hvis de har nogen. Kan man hoppe videre herfra? Nej, jo. Jeg tror ikke, man gør den. Det var meget sejt, hvis man bare kunne bruge deres skib, og så snart der hoppe videre. Ja, så kunne vi have været vores skib, måske. Cargo hold. Ikke meget, de har, men de er der lidt. Nothing. Skal du, eller skal jeg? Jeg fandt et hacking 3. Ja, den slæbte, så... Yeah. Ja, det er 100%. Er det ikke bedre at bruge de små fans? Ja, det er godt boobs now. Yes, okay. Ja, med den understrængte kvinde. Så hvis det ikke sulte. Ah, ja. Så røg jeg lige over. Ja. Så jeg tror lidt ned på musikken. Ja, det skal jeg også. Lav noget mad, ved det. Skal jeg lave mad nu, eller hvad siger du? Ja, jo, man skal passe en tidspunkt, hvis det skal tages i små bidder og sådan noget her. Ja. Nej, vi kan godt lige tage en til. Alright. Er du inde og heal op? Nej. Shield, det holdt fint, faktisk. Hvor healer jeg fanden til? Du ser på kortet, så har vi sådan en Nord 2 til luft. Nord 2. Og den er sådan af, yes. Og den er sådan af, ja. Plus 1. Ja, det er svært at se. Okay, jeg kan ikke engang se, hvad der er, tror jeg. Der er større ikoner heroppe, men det er med bag. Alright. I'm ready. Vil du være med at skyde et lille skidt stykke? Jeg tror, vi kan få ressourcer ud af det, faktisk. Hvad er det da? Ja. Vi skal bare bruge strøm til at skyde den ned, som helst. Jeg kan godt lige skyde den i stedet for. Explosions! Ja, det ser ikke ud som om, der var noget.
Yes. Skal vi hoppe der? Yes, choose wisely. Skal vi tage sådan en lidt større? Det er op til dig. Jeg er på begge to. Jeg skal også kunne se, hvorfor man ikke skal komme til at skyde på dem. Hold da kæft. Er der ikke mærkeligt med stationen? Der er næsten sådan, om den har en helt planet ind i sig. Har man ikke planeten oppe bagved? Ja, hvad har vi? Traders. What's your interest? Fint. Skal vi se, om de har noget 9-9? Expensive shit. Der er desværre ikke nogen ekstra liv. Vi kunne opgradere lidt måske. Er der bedre at se kornet, ikke? Jeg tror, mit headset der sidder for tæt på. Det er det, der er galt. Ja, det er pildvis stripsene på siden. Skal vi opgøre noget? Shield skulle måske ikke være så dårligt. Det giver os en helt ekstra blå. Godt nok når jeg er 60, men tror jeg egentlig meget fint. Recharge rate 205. 305. Capacity. Den giver en ekstra capacity. Den giver en ekstra Shield capacity. Jeps. Så kan man lige klare lidt flere skud, fordi især det level 1'er der. Ja. Alright. We are done, right? Yes. Vi er færdige med ham. Sjovt, at der ikke er så mange andre, der bliver sure og sådan noget. Ja, de kan ikke se det. Captain, incoming transmission. Captain, we've been overrun by pirates. We desperately need help. Dum dum dum. Okay. We're down to two security officers, and we don't have the firepower to match the pirates. If you can eliminate them, we'll see that you are well rewarded for your efforts. Yeah. Nice. Yes, yes, let's go. Hurry! Bye-bye! Hurry! Hurry! I think I got time for. Skal man lige tage en plasma granat med, måske? Jeg har også en. En granat og et hacking tool og en stimpak. Eligt. Acquiring teleport log. All right. Teleportation log acquired. Yeah, we're good. To ind til venstre. Kan du se kortet, mens du går? Ja. Okay, i så fald så er du hermed designeret til kort, dude. Fordi det kan jeg ikke. Der er 27 pirates. Ja, der er en ordentlig chat. Skal vi se, hvilken vej vi gerne vil gå her. Nogle gange kan man lige se lidt videre ind. Der er så tomt her. Jeg skal bare fortsætte den her vej så. En lille gun. Der var faktisk nogen der længere inde. What are you? Laser? Autopistol?
Skal du have den? Har du den bare? Jeg har det fint med den her shot, eller stunner. Okay, her kan vi så ikke komme ind endnu, før vi har fundet en nøgle. Okay. Eller hacker os igennem, men vi kan så godt finde nøglen. Right? Ja. Så er det den her vej? Ja. Og han er ikke nede i næste rum. Umiddelbart. Så er der 4 stykker derinde. Are you ready to go? To shoot go ham stuff. Er der incoming? Flere? Ja, egentlig en til. Flere nu? Nå, oh, looks good. No incoming. Pistol, det. Den har jeg allerede. Autopistol. Oh. Den er til skibet. Kan jeg tage den med? Jeg skal gøre den backup våben derovre. Til højre derovre. Og nogle længere fremme. Jeps. Nå, der er nøglen ligger. Det er et lukket rum. Hvor ind til højre, eller hvad? Nej, lige fremme. Ja, der er nemlig også lukket. Vi på vej herinde, eller hvad? De andre, når vi begynder at skyde. Ja, holder du øje med det? Jeps. Så skyder jeg. Jeps, incoming. Man skal lige vente til, at man kan bevæge sig, altså. Fuck, hvor er det nice. Så, hvad siger du? Det her var et lukket rum? Ja, jeps. Du recharge din gun også? Ja, lige lidt skud endnu, så kan den lige nå op i klar derinde. Der er MT herinde. Jeg er clear. Umiddelbart ikke engang nogen nøgle, eller jo, noget? Jo, den er lige her. Jank! Derovre var den, yes. Goddammit. Næsten jank. Goddammit. Sådan sad jeg som her, kunne der faktisk godt ligge en statue lige gemt nede i bag. Jeg har ikke lige set nogen lige der for eksempel, men det er sådan nogle af de andre lå, som lige... Man kan lige se en arm eller et eller andet. Man kan se en arm i din mor. Altså, det er en statue på den her størrelse, ikke? Ja. Alright, jeg lader lige op en gang. Og de recharger dem her, eller? Ja, der går bare et stykke tid. Skal... Hvad er shield-tingen? Skal den også lade op, eller hvad? Den lader selv op over tid. Okay. Man har ligesom bare så et magasin, så at sige, som den lader op i. Ja, hvis den breaker på et tidspunkt, så skal den lige have lov til at charge op på ny. Men selve den mission, så er det lavet. Ja, super nice. Lige ud. Så et par stykker med tilbage. Hvor kan man se, hvis jeg nu kigger på min gun, skal jeg så se, hvor meget skud de har tilbage? Ja. Ish. Capacity, men det er ikke det, vel? Stregen er, hvor meget der er tilbage i det magasin, du har i lige nu. Jamen, så skal jeg have den frem. Fortællet af, hvor mange skud du har. Ja, men jeg kan ikke se det, hvis jeg bare kigger på mine guns. Altså, den står lige der. Ja, men på min, altså på dem, der er i min hylster.
så at sige. Nå, nej, ikke den du har inde i hotellet, tror jeg. Nej. Eller også er det den blå streg op, det ved jeg ikke. Tror jeg ikke. Nej. Eller er det, jo, det er der capacity. Det nederste tal på dem. Så når der står 5 ud af 50. Så er det 5 med magasin, 200 ikke, eller 50 ikke. Eller ud af 50. Ja. Ja, det er nok. 16 ud af 200 den her. Der er 200 skud og 16 i magasinet. Det er ikke, der er ingen forskel. Jeg tror, det er maxen, og så hvor meget der er i magasinet nu? Ja, nej, jeg tror ikke, der er, fordi jeg har lige skudt et par skud. Det er, hvor mange der er i magasinet, når det er fyldt, og hvor mange du kan have, ah, ja, når det er fyldt. That makes sense. Men ikke, hvor mange der er i det nu. Hello. Er der noget her? Ja, måske, jeg skal selvfølgelig huske, at jeg må et par pistoler efter damer. Er du klar til at komme ind her? Ja, så ikke ud til at være noget hernede. Der er tre stykker derinde. Lidt længere inde. Der er sådan en gun her. Den er længe interessant. Ja, jeg sparer en autopistol der længe. Jo. Fire stykker. Bare hold her, så vi får dem herover. Så er det dem, der kommer. Yes. 6-7 stykker nu. Må en del. Kan du kaste en granat? Jeg kan prøve. Kan jeg kaste den? Det tror jeg ikke, jeg gjorde. Støt lidt tilbage. Der er rigtig mange de på rundt. Jeg har ikke mere flere granater, så jeg må have kastet den, men nice. I er døde. Sigt den spring. Jeg er rimelig low. Har du stempeng? Ja, det har jeg. Skal jeg bruge den? Du kan også se på, at jeg er tilbage. Hvor mange finder vi tilbage? 9. Ja. Hvor meget? Hvad med dig? Så længe der ikke er timer på, så har vi jo ikke travlt. Nej, men... Du kan jo godt bruge den. Jeg kan lide, du er vildt såret. Hvor meget er der på dit armbånd? Jeg er under halvt. Brug du den bare. Det er lidt synd at miste det sidste liv, vi har. Altså, inden du bliver en robot. Hvad med... Men har du nok liv, eller hvad? Jeg er over halvt. Kan vi ikke bare smide dig ind først? Jo. Det er fint nok. Lad os bare prøve, så er jeg forsigtig. Så skal jeg nok ikke have min shattergun på. Så kan jeg tage den her. Hov. Yeah. Hvad så? Der var ikke noget herop? Jo, måske. Men der er et lille lukket rum herinde. Lad os lige finish det først. Nå ja, det her det er videre. Eller er det cargo? Her igen, du har den. Nej, det er det ikke. Der er ikke det her, det er videre selv. Der er i hvert fald fjender herinde. Der er clear. Nå, stem back til. Så er der bare et brøn. Okay, så gør jeg det. Finder du hen? Hacking 1. Der er altså ikke noget. Så vi ikke se. Right.
Bare to styks. Right. Hvem kan vi skjold af? Det er Hanko. Et sted. Hanko er det et sted? Ja, i en recharger. What? Jeg tror du må vilde, men det var det selvfølgelig ikke, for der gik recharges. What the hell? Altså også det der med... Oh, fuck! Hvor var det? Ja. Den ene i hvert fald. Og det gør jeg lige der. Ja. Og du kan ikke også bruge din medkit alligevel? Ja, det gør jeg. Med stempacken. Er det sådan, du har hård 6 derinde? Hvor er min shannergun af? Smider jeg den? Det gør jeg sgu nok. Jo. Den er ikke blevet attracted endnu. Jeg kan så blot en pistol i hovedet på mig. Du kan lade være flabet. To stykker lige om hjørnet. Flere? Lute i hvert fald. 5 fjender tilbage i alt, men umiddelbart ikke nogen herinde. Der er 3 ind til venstre. I næste rum. Ser du? Lute og lute. Tag en lute. 2 styks. Sådan. Skal vi hernede først, eller? Der er en lille dør. Ja, skal vi lige nakke de der dudes, så de ikke kommer efter os. Ja. Jeg skal have den her. Vil du have den her gun? Den der... Den her. Videre igen. Undskyld. Den er mega upræcis. Jeg kan ikke skyde med den. Okay, det kommer! Incoming. Det er jo en lav skade. Hvad siger du? På. Det gik ikke så meget skade i den. Nej, det gør den, jeg ikke sådan. Jeg vil løbe den lige tør for armor. Vi er done. Ja, de sidste to fjender har vi lige forude. Ja. Shotgun? Anyone? Ja, shotgun. Oh, give me, give me, give me. Vil du huske det her? Ja, det er scattergun, ja. Godt nok. Alright. Sidste to pirater. Eller vi kan gå ind og stjæle hans pejs. Nom. Jeg tror, at vi kan få begge dele. Så jeg kan huske, at det er helt galt. Ja. Er ikke noget herovre? Nej, ser hun bare ikke sådan noget. Men da du gerne vil have et krus hjem. Ja, sure. Den er ret. Alright. Lad os finde en cargo hold. Det må være den, der var bag den anden dør. Det må det være. Jeg ved ikke, om der er nogen sandsynlighed for så bad reputation eller et eller andet over, man stjæler fra mig. Jeg har ikke oplevet det nu. Hvad var det der? Hacking tool 1. Nice. Jeg har så ikke plads til. Nå. Det kan vi lige få af, Jens. Jeg tager det. Nå ja. Har du plads til den? Ja. Yes. Havde vi en
Damn it. Key? No. I guess not. Men det var også det, vi var inde på før. Her. Men der er ikke meget kark over her. Er der et sted, vi mangler? Ja, der tror du var et andet sted med en sort dør også. Var der ikke? Og jeg kigger her engang. Det er der så udenbart ikke. Nå. Ja. Så må vi jo selv høste vores rewards fra denne skib af. Returning. Beam me up, Scotty. Laser auto pistol. Så har jeg en auto pistol, en single shot, og en scattergun. Det må være okay. Sure, scat, man. Her har vi laser pistol. Og nå, der er forskellige farver på dem også. Jeg viser, hvor gode de er, eller hvad? Jeg tror det. Det blå der er det bedre, det hvide i hvert fald. Ja, den er... Nej. Det er den ikke. Det må man se på skjoldet, på den market. Og den giver meget bedre damage. Hold da kæft. Ja, okay. Det er helt sikkert damage'en. Hvad er det, jeg har? Den har 80, og den er grøn. Den har 88. Jank. Den her hvide en, ikke? Fuck den. Væk! Den jeg kunne vente, hvis nu er det ikke til, at jeg ikke har flere pladser. Men jo. Ej, vi gider ikke... Altså, der er sgu guns nok. Vi er nødt til at gå tilbage ind vores lige alligevel i det her tilfælde, men nogle gange er det så svært mission, at man kan komme ind og hente de ting igen. Så kan man godt begynde at løbe tør. Ja, okay. På våben. Fair nok. Men ja, så ikke vi kan bruge for de små hvide der. Jeg accepter ham her, Sword. Yes. Så kan du lige gå ind og hele efter. Take care, Captain. Oh ja. Good point. Apparently I'm your doctor as well. Go. Hvad var det, du sagde, der skete, hvis man blev sådan en robot? Så kan du ikke miste flere liv for den person. Okay. Vi skifter, eller hvis en af os dør, så får vi den næste crew available herovre. Ja. Men fordi vi er multiplayer-spillet, den ingen ikke bare skal blive smidt. Ja, så får man en robot, og den kan ikke dø, jeg synes, jeg har set. Han kan sådan, godt dø, men så bliver han bare en ny robot, ikke? Ja, så. Så der er jo nogen, den gang, som tænker, den anden spiller lige for stor. Exploit. Ja, så jeg var lige inde i... Ups. Don't fire. No. Over til en anden menu. Ja, rolig nu. Noget at styre min menu. Ja, jeg kom til at skrue skud på sådan en der. Ja, det skal man lade være med. Det gik ikke godt. Fly videre, I guess. Yes. This way. Man lidt et ur herinde. Og der. Jo. Der var en hel masse ingenting. Eller en tidligere planet. Ah. Take it. Next. Hvad har vi? Der ingenting, og der er ikke noget, altså der er ikke noget sådan overvej. Der er ingenting og ingenting, ikke?
Der er ikke noget at... Det er du bare... Det er kun positionen, der ligesom er vigtig. Ja. Det er det, så vi kommer til at stå på næste store station. Ja, nu. Men jeg ved ikke, om det skal være den her måske. Jeg ved bare, hvordan er 3D, altså... Ja, okay, vi tager den her. Vi tager den, gør vi. Trader. Salutations. Oh, we were wondering if we could buy some ordnance from you fine folks. Yes. Got plenty of salvage to pay you with. Du går da bare ærgerlig lidt. Ja. Hvad sker der ved det? Taber ikke så meget. Så kan der være, hun ikke vil have den alligevel og sige, at det ikke er rød. Nå, og så kan vi bare tage den almindelige. Ja, fuck det. Go, Hagel. Hagel. That's way too much. We can't go any higher. No. Men det, det gider vi ikke, vel? Er det ikke dyrt? Det er dyrt, men... Ja, det er det måske i virkeligheden ikke, hvis de koster nogen af det samme. Vi har brug for dem, fordi det er bare missiler, og dem finder vi. Ja. Jeg tror meget sjældent, at jeg har købt nogen. Okay. Skal vi bare trade dem? Altså, jeg har ikke brug for tre af det her ressource, måske. Nej. Nej, lad os bare... Det er også meget flink. Altså, kunne I måske give en bedre pris? Ready? Yeah. Så er der station. Outpost 39. Lock on and shoot! Njø. Den har 10 og 12. Shit! Crew. Expensive stuff. Skal vi have en crew? I er ret gode at have. Så er der også dyre, men nu er vi en måned tilbage. In that case, don't sell no items. Nu skal vi have både nogle pirater og taget deres våben og sådan noget. Jeg skal ikke huske, om man kan onecribe. Kan man lade? Nu har vi, hvad så? Han er blå. Betyder det noget? Er det sådan en speciel shield dude? Are you special? She's so good. Det gad han ikke høre på. Hurry! Bye-bye! Det er bare, at han er neutral og ikke en spiller. Vi to, vi spiller jo. Ja. Er vi det? Er du sikker? Jeg tror, jeg ved ikke rigtigt, om du er. Jeg sætter ham lige over til shieldet. Nå, skal vi ikke? Nå ja. Right, shield. Point. Alright, jumping. Jump us up, captain. Mission taller. Captain, how very fortunate for you. Vi har ikke nogen penge. I have choice info. Ej, han har information. Det lyder ellers meget godt. What do you say? We make deal? Hvad kan man med dem? Godt spørgsmål. Fuck, det er til gengæld dyrt at købe det der fuel. Vi skal til gengæld også snart have noget. Ja. We're going? Ja, for ikke så meget ved den kvind. Ja, der er den bruger ham, men jeg har ikke prøvet det med en trader. Station. Det er også være, man godt kan være pirater, egentlig. Mm. Yes, station. Kom så. Mission where we kill stuff. Robot mission. No robot mission. Hold da op, altså. Kan I være her? Nok af. Kunne man ikke sælge benzin også? Nej, vi har ikke noget at sælge. Jeg har ikke prøvet at kigge. Jeg har ikke noget. Jeg kunne huske, om man kunne sælge benzin. Det er ikke sådan noget. Ja, ikke benzin, men ordnance. Jeg tror, det er det, man skal med de der events, så. Den er overrettet. Pirater. Dem skal vi da lige bore. Nå. Hvad er vi? Threaten, eller hvad? Skal gå og bum. Skal der benzin jo? Skal vi se, hvad threaten er? Ja, ja. Looks like you just volunteered to be my new lady. Er du klar til at skyde? Jeps. Kommer du og finder deres tactical? Nu er det main mission på. Hvad siger du? Du kigger på main mission nu. Ja, det gør jeg ikke. Er vi bare over for borden?
Ja, det er vi nødt til. Nå, har de boet os? Det er boet os. Jeg kan ikke se dem. Kan du se dem? Jeg tager ham. Jeg tager ham. Han er inde og skyder vores tactical også. Okay. Er du, det er du good for, så hopper jeg over. Yes. Pirate free. Jeg kommer over til dig. Ja, tak. Au, satan. Der er en over til venstre. Godt her. Kan du lige tjekke, om der er flere? Der er kun kaptajnen. Der er kun kaptajnen tilbage. Okay, så skal vi skyde den der ting. Ja, vi behøver faktisk ikke. Jo, han står på det sted, så er det det? Yep. Kan han jo så gå ned og reparere den, hvis han vil. Ja, det tror jeg, det er lidt på. Skal vi lige quarters? Vent den øjne. Der er en blue keycard her. Hmm. Sætter man. Det har jeg ikke plads til. Jeg har glemt at tømme. Jeg har også et blue card her. Okay, tager du det? Yep. Det er en spændende gun. Den lader lige op engang. Nå, er du bare her? Ja, du er her. Alright, you ready? Nej, jeg skal lige finde ud af, hvilken gun jeg skal bruge til det her. Ja, han har rigtig meget liv. Jeg tror bare, han bliver shotgun, så prøver jeg at hoppe ind. Jeg kan også kaste en granat derinde først. Han står med ryggen til. Skal han ikke lige have en granat? Nej, der er kun én mand. Ja, kun én. Fuck det. Han bliver jo. Yes. Der er en dame. På dig. Fuck, hun er meget liv, mand. Ja. Det er noget spændende. Plasma beam. Ja. Det er også nice. Stimpak, det er meget tilbage. Har du en stimpak? Okay, skal du bruge en? Nej, jeg har en. Ej, det er ikke det, fjerner jeg. Nej, men jeg vil gerne bare have en på mig. Ja. Men jeg har en. Du kan. Okay. Goodie, goodie. Det går kort, der behøver vi vist ikke mere. Nu tager det med ned til Hovhov. Der har jeg en god pistol derinde. Eller en spændende pistol. Er det den her, eller? Ja. Jeg ved ikke, at se, hvad det var. Nanite Beam Weapon. Den er vild. Ja, okay. I'll take it. Hvad mindre du vil have den? Ja, bare et eller andet beamvåben på et tidspunkt, måske. Det kan jeg tage den anden. Det var nok fedt at stå med to beamvåben. En fuel, det er selvfølgelig ikke meget, men hvad er hvis vi sprang i luften? Better than nothing. Skal jeg hackle under? Ja. Yeah. Der er en tor med. Nope. Oh, det er level 3. Hold da. Ja. Smid. Hvad har jeg? Jeg har en 1'er. Jeg har en 3'er.
75. Guess that's the best we can get. And G. Off we go. Brilliant. Hvad vil du tage hånden op til munden, når du hoster? Det kan vi se. Ja, det er ikke så kønt. Okay, man. Nå, det er brugt. Kom an. Ja. Nå, det kan være, at jeg lige scanner noget. Ja, det er måske et meget godt tidspunkt. Inden vi... Ej, lige skyder skibet i stykker. For at have en granat i hånden. De både angriber os. Så jeg har en 1'er og en 3'er med. Det er nok meget godt. Ja. Og så har jeg en stimpack, og så lige tør også det her purple access card. Og i fleste tilfælde, så kan man jo også altid hoppe tilbage. Og lige smide af, hvis man har vælget det. Alright. Man kan ikke lægge noget på hylden. Hmm? Prøv at lægge noget på hylden herinde. Det er hvor det bare ligger alt muligt shit. Ja, det der access card. Det var meget sjovt lige at lægge den her. Det... Hov, det kunne du godt! Du kan ikke lægge access cardet. Ligger du sikkert hænge ude i... Jamen det. I entréen, må jeg sige. Jeg kunne ikke. Hvis du kommer til min andre B628 igen, så kan du først genbruge det her. Jeg synes, jeg prøver. Du altid have nøglerne tilgængelige. Nå ja. Jamen, man bruger det som sådan en trofæ ting. Ja, det kan man godt. Nå, du ville... Jeg tror, jeg lige laver noget mad. Så, ja, exit session. Åh, jeg skal lige heal. Jeg heal lige. Gør det bare, så kan du bare lige bag dig. Jeg tænker, det er sådan en ting, som man giver mig. Ja, det er det. Det var lidt, først, det var lidt tid før, at man døde, at man overhovedet kunne. Ja. And... game. Fedt, den kan se, hvor hårdt man knytter nævner, altså. hvad gør jeg så? Skal jeg save, eller kan den selv finde ud af det? Jeg skulle meget gerne selv save, meget bekendt. Du bare kan leave, og så kan du så bare continue. Eller load game bag dig, ikke? Lad os gang. Så er klokken er 8:30. Alright. Så kan du lige skrive, når du har spist, hvis du har lyst til at game lidt igen. Ja. Ja, lad os gøre det. Det siger vi. Alright. Vi snakkes. Bye bye.